Godmorgen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag er det simpelthen tirsdag, og jeg tænkte, at jeg vil tage med på min dag. Jeg ligger stadig lige i min seng, fordi jeg kan godt mærke nu, at vi begynder at komme ind i slut oktober. Det bliver mørkt, koldt, og man gider virkelig bare ikke stå ud af sengen. Men jeg burde faktisk virkelig stå op. Jeg har et meget stramt program. Jeg håber helt vildt meget, at jeg har lyst til at følge med på min dag. Det vil i hvert fald betyde ekstremt meget for mig. Hvis I har lyst til at gå lige ned under og give den her video et kæmpe like. Og så skal jeg bare lige, tage mig sammen. Jeg tænker lige, at jeg skal varme et stykke brød. Fordi det, der skal ske i dag til at starte med, det er altså, at jeg skal et smuttur ud på Krammergården. Jeg tænker sådan, de fleste, der følger med, burde vide, at jeg har en stand ude på Krammergården, hvor jeg sælger mine ting sammen med min mor. Fordi jeg har snakket en del om det. Til dem, der ikke ved det, så har jeg lavet sådan en separat video, hvor jeg også tager jer med derud og lidt snakker om, hvad vi sådan har tjent den første uge. Den vil lige være linket herop. Men jeg var ret overrasket over, hvor mange, der var interesseret i sådan at høre en opdatering. Og det her med, hvor meget vi sådan tjener på at have den her stand. Det tænker jeg faktisk også, at jeg vil komme lidt mere ind på i dag. Men det er egentlig min tur til at tage derud i dag, og jeg plejer altid at tage derud sådan nærmest lige når de åbner. Fordi når man sådan skal fylde op og rykke rundt, så er det bare mega rart, at der ikke er sådan så mange mennesker. Og det er sådan, at vi faktisk snart når ind i de sidste par uger. Så derfor så skal jeg lave ret meget om i dag, der er jeg ret sikker på, for at sådan, hvad jeg har gjort de andre gange. Jeg har faktisk pakket 2 tasker i går med alt det, jeg sådan skal have med derud, så det er der styr på. Derfor gider jeg heller ikke at sådan gøre super meget ud af mig selv, fordi jeg skal altså lige ud og cykle et par kilometer, og så hjem igen. Så jeg har bare lige smidt nogle træningsbukser og en joggingbluse på, og det bliver altså lige det. Og det skulle faktisk være lidt koldt, der står der i dag, så det er lidt sådan lidt spændt på. Jeg håber virkelig bare ikke, at det sådan blæser. Det er ikke fordi min mormor bliver sådan super spændende i dag. Det er faktisk bare 2 stykker brød med skinkesalat og noget pikant ost. Og det er altså de 2 poser, jeg tænker, at jeg skal have med i dag. Det er sådan meget passende for, hvad jeg lige kan have på min cykel. Mit lange er blevet 24 minutter over 9. Det er sådan, at Krammergården åbner kl. 10, så jeg plejer cirka at køre afsted 20 minutter før. For så er jeg der altid efter de har åbent. For det tager mig lidt mere end 20 minutter. Og så skal jeg bare spise min mormad, og så tror jeg faktisk bare igen, at vi triller afsted med en god podcast i ørerne. Og starter morgen ud med at få ryddet op, fyldt lidt op. Og ærligt talt, det synes jeg er mega hyggeligt. Det kan godt være, det er bare mig. Nå, nu tænker jeg egentlig, at jeg vil cykle afsted. Klokken er blevet 19 minutter i 10. Jeg står lige og overvejer vejret. Det er selvfølgelig altid så svært at vide, hvordan fanden det lige er. Så man kommer til Krammergården. Det er altså lidt af gad at starte. Jeg har selvfølgelig ikke glemt jer. Bare rolig. Uha. I kender rutinen. Åh, puha.
Men jeg er hjemme igen. Jeg ved heller ikke, om jeg sådan var helt tilfreds med sådan, som jeg fik det til at se ud. Det er nemlig sådan, at vi lidt har kørt med sådan en stand med tøj, en med ting, og så ting ovenover og nedunder. Men vi kommer lidt til sådan et punkt nu, hvor vi har simpelthen solgt så mange ting. Vi har også solgt tøj, men vi har slet ikke solgt lige så meget tøj, som vi har solgt ting. Så derfor kunne vi godt tænke os at have begge sådan tøjstand nu, og prøve at se, om vi kan få solgt ud i noget af det tøj, vi har. Så forhåbentlig ryger der lidt, ellers så når vi ind i et punkt, hvor vi sætter alt ned med 50%. Vi er inde i vores 7. uge lige nu, så jeg kan i hvert fald fortælle jer, at på 6 uger hos Krammergården, der har vi altså solgt 336 ting, hvilket er helt crazy. Jeg vidste godt, at vi havde solgt meget, og det var også lidt vildt, for jeg tror, at seriøst, jeg havde 7 flyttekasser fyldte, og lige nu kan jeg måske knap have 2, og de kommer ikke til at være fyldte. Men altså, at vi har solgt over 300 ting, det synes jeg er mega vildt. Det er jo sådan, at Krammergården tager 15% af sådan det, man sælger. Så efter de ligesom har taget det, så har vi altså tjent 9.588 kroner. Hvilket betyder, at vi forhåbentlig kommer til at sælge for 10.000. Det kan man i hvert fald håbe, for vi har stadigvæk 4 uger tilbage med den her, vi er i nu. Så vi burde i hvert fald kunne sælge for 500 mere, tænker jeg. Men det synes jeg altså er ret vildt, at vi har solgt for 9.500. På stående fod lige nu, så kan jeg ikke fortælle jer, hvor meget jeg har solgt for, og hvor meget min mor har solgt for, fordi det her er bare det samlede tal. Jeg har i hvert fald fået rundt ud i så mange af de kasser, jeg havde på loftet. Men det er altså ikke helt nok, synes jeg. Som sagt, jeg har 2 kasser tilbage, og det er altså de her, der står her lige nu. Meget der er i denne her, er faktisk ting, jeg bare overvejer at donere. Og det her, det er altså nogle tøjting, jeg har sat til salg på Thais, og som jeg også tænker, jeg skal have med på Krammergården, hvis de ikke bliver solgt inden på Thais inden for de næste par uger. Men jeg tænker, at jeg faktisk godt kunne tænke mig at lave nogle poser med ting, jeg godt vil donere til Røde Kors, fordi jeg overvejer lidt at køre derned i morgen. Jeg har nemlig også ryddet ud i en masse sådan sengetøj og så videre, som jeg ikke rigtig føler, jeg kan sælge. Og jeg har sådan lidt fundet ud af, at det her med sådan DVD'er og bøger, det er bare lidt svært at sælge. Så jeg vil egentlig godt sådan få styr på, at de ting, der er i mine kasser, er de sidste ting, jeg gerne vil prøve at sælge. For eksempel ligger der en elkedel, og der ligger en lampe, det vil jeg gerne forsøge. Men jeg vil godt tænke mig at samle nogle poser, som jeg faktisk vil tage til genbrug i morgen. Derudover så har jeg været ret god til at rydde op noget i mit kælderrum. Jeg har for eksempel haft mit sommertøj oppe, og så den virkelig ryddet op i det. Jeg har haft min bikini oppe, men jeg har altså også nogle kasser her over mit klædeskab, jeg godt kunne tænke mig lige at kigge på, fordi jeg kan ikke helt huske, hvad der ligger i. Jeg tror, der ligger nogle vinter jakker og nogle tasker og så videre, som jeg igen godt vil rydde op i. Jeg føler lidt i den her periode, hvor jeg har haft den her stand, så har jeg været ret god til sådan at rydde op i mine ting og kigge igennem mine ting. Og derfor så skulle det måske ikke sådan tænke, at jeg havde brug for mere. Men jeg har altså været nede i dag og hente den her kæmpe pakke fra Naked, som jeg har fået hjem. Og det har jeg glædet mig lidt til, fordi den er gået i stykker. Så den er virkelig proppet. Men jeg er sådan lidt typen, at jeg har så svært ved at skille mig af med meget af mit tøj. Og der er virkelig meget i mit tøjskab, som jeg aldrig har haft på. Jeg kommer aldrig til at få det på, men jeg bliver ved med at beholde det. Og jeg føler lidt, at en god måde for mig at endelig sådan få ryddet ordentligt op, det er også at få noget tøj i mit klædeskab, som jeg faktisk har lyst til at på. Og så giver mig en sådan god følelse. Så jeg tænkte faktisk i dag, at jeg vil bruge et par timer på decideret at rydde op i mit klædeskab. Der er faktisk ret mange, der har spurgt, efter jeg sådan har fortalt et par gange, jeg har ryddet op, om jeg ikke har ville lave sådan en video, fordi det er nogen, jeg har lavet ret mange af sådan før tiden. Og jeg har igennem den her tid samlet rigtig meget, så det har mere bare været sådan noget hist og pist. Så har jeg lige taget noget ud og tænkt, den bruger jeg ikke. Men jeg føler lidt i dag, at jeg vil tage alt ud af mit klædeskab og få kigget igennem, og virkelig tage mig lidt sammen, fordi jeg har allerede set 2 sæt herinde, som jeg har købt. Jeg har aldrig haft dem på, og jeg kommer ikke til at få dem på, fordi hvis jeg skal få de ting på, så skal jeg tabe mig, og det gider jeg ikke at have i mit klædeskab. Jeg gider simpelthen ikke at tænke, hvor. Det kan jeg sikkert, hvis jeg lige taber mig 10 kilo. Det kommer ikke til at ske, så hvorfor beholder jeg det? Så det kunne jeg rigtig godt tænke mig at få styr på, også fordi nu når vi ligesom sætter lidt mere fokus på at sætte vores tøj ud på Krammergården, så kunne jeg lige så godt ærligt talt få taget mig sammen og få ryddet ordentligt op. Så jeg tænkte i dag, at hvis vi kan rydde op i mit klædeskab sammen. Jeg tænker egentlig, at jeg vil sætte et eller andet enten på fjernsynet eller på computeren. Kommer lige an på, hvad jeg har lyst til at se. Jeg kan godt lide at se noget, imens jeg sådan rydder ordentligt op, fordi så kører der bare store stemmer i baggrunden, og det kan jeg meget godt lide. Men jeg tænkte, at jeg faktisk ville starte med at gøre rent, rydde op, organisere i klædeskabet. Og så bagefter pakke min Naked pakke op. Det er jo sådan, at mit klædeskab er fra IKEA.
er jeg i hvert fald ret sikker på, det blev der egentlig, da jeg ligesom flyttede ind. Så derfor så har jeg ikke sådan designet det her selv. Der var måske nogle ting, jeg godt ville lave om, hvis jeg selv havde lavet det. Men jeg synes egentlig, det er ret fint. Jeg har valgt at dele det op sådan, så i den ene side, der har jeg sådan alt mit farverige tøj, som jeg har valgt at hænge i orden. Jeg har faktisk sat en masse nye af de her ind, hvor jeg sådan har kunne dele lidt op. Jeg ved også, der er noget i den her, jeg skal skille mig af med, fordi det irriterer mig, at den popper op over. Det her er egentlig sådan min skuffe med undertøj, sokker og så videre, og det ruder simpelthen så meget. Lad os lige lukke den igen. Men den skal jeg også rydde op i. Min sko hernede. Jeg tænker lige at kigge det igennem, fordi det går op for mig, at jeg faktisk har tre par sandaler. Liggende heroppe i min lejlighed. Jeg behøver jo ikke at have min Birkenstock liggende mere. Og jeg har også et par hvide Birkenstock, som ligger derude. Jeg har et par andre sådan slippers, jeg lige tager i. Det skal bare væk, fordi det gør bare, at jeg ruder ekstremt meget, når der ikke er plads til, at de kan stå herinde. Så den skal jeg også lige have kigget på. Som sagt, de her, der er heroppe, den er også i den anden. Dem skal jeg også lige have kigget i. Og så er det sådan, at jeg har valgt at hænge mit sådan neutrale, hvad man kalder det, sort, hvid, grå, roen herinde. Og også nogle ting her med kasser, jeg også lige skal styre på. Den her skal jeg også styre på, fordi det er alle mine jakker. Og ærligt talt, det ligger hulter til bulter. Og mange af de her jakker er også sommerjakker, så jeg burde jo faktisk lægge dem her op i herop, føler jeg lidt, sådan, så de ikke ligger her. For jeg kommer ikke til at bruge nogen af dem fra nu til hvad marts måned. Så den skal jeg også rydde op i. Alle mine bukser, dem har jeg et par stykker af. Jeg ved allerede, de der, det er lidt sat. Jeg købte faktisk et par hvide genbrugs naked bukser, da Katrine og jeg var i Kirbo, og de var så fede. De sad så godt, så jeg har vasket dem en gang, og nu kan jeg simpelthen ikke få dem op over maven. Og jeg er 40.000 millioner % sikker på, at jeg har vasket dem i den rigtige, sådan, hvad de skal vaskes i. Så det irriterer mig så meget, fordi det er seriøst noget tredje gang, at det er sket, når jeg vasker bukser. Jeg prøvede nemlig at tage dem på forleden, fordi jeg havde sådan outfit i hovedet, hvor jeg skulle have dem på. Og det var simpelthen så ubehageligt, at jeg fik en her dårlig start på min dag. Så jeg ved også, der ligger andre bukser som det, hvor jeg sådan inde i mit hjerte håber, at jeg en dag kan passe dem. Men altså, det gør mig også totalt umotiveret. Se mig det. Det gør mig demotiveret at kigge på det, fordi jeg ved godt, det kommer til at ske. Så altså, hvorfor skal jeg have det? Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil starte med at tage de der ud øverst. Fordi så kan jeg lige se, hvad der er i dem, og så kan jeg måske lige proppe jakkerne i det i stedet for. Det er selvfølgelig lidt sværere at se noget, når jeg har jer med. Men det må jeg lige finde ud af. Okay, her er der tasker i. Ej, åh, flyverdragt. Jeg har faktisk lidt for mange tasker i forhold til, hvad jeg selv synes, der er realistisk. Fordi jeg skifter meget sjældent tasker. Det var så alle mine tasker. Det synes jeg er lidt vildt. Der er lidt der. Jeg vidste faktisk måske godt, at den her den lå der. Og den tror jeg faktisk lidt, jeg skiller mig af med. Når jeg siger, jeg skiller mig af, så er det fordi, jeg enten kommer til at sælge det, eller give det til genbrug. Det er altså ikke fordi, jeg smider det ud. Jeg har faktisk været ekstremt glad for den. Jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, har jeg købt den på et Samsø lagersalg. Og jeg synes faktisk, den har været ekstremt fed. Men jeg har faktisk købt en ny jakke, både fra H&M for sådan, at det er noget tid siden. Og jeg ved faktisk også, der ligger en ny frakke, som jeg har valgt. Så jeg føler lidt, at det var sådan min tid til, og den her, den skal væk, fordi den har faktisk ligget i det her, siden jeg har flyttet, og jeg har ikke haft brugt den. Det samme med den her. Jeg har faktisk købt den her i genbrug, fordi den her er desværre gået i stykker. Den har ikke nogen lynlås, så jeg tror faktisk, at den går til genbrug. Og så har jeg nemlig den her i stedet for. Min flyverdragt, tænker jeg selvfølgelig skal gennem, fordi det kan jo være, vi kommer ind i en tid, hvor jeg får brug for den. Jeg tror, jeg laver en måske-bunke, en sælgebunke og en genbrugsbunke, fordi det kan være lidt svært at tage beslutninger. Det der har jeg faktisk været fucking glad for. Jeg har bare tre af de her tasker. Jeg har også den her. Og jeg har den der. Jeg kan godt sælge den her. Måske bare til en 20 eller sådan noget. Let's try. Den her gælder jeg også. Fuck, jeg har været glad for den her taske. Jeg håber, jeg altid finder penge hernede. Åh, det er det også. Den her tror jeg faktisk. Fedt nok. En bademotte. Den skal bare til kæmpe. Der ligger faktisk en masse håndklæder her, og det er faktisk dumt, at jeg har dem liggende der. En studenterhue gider simpelthen ikke at have heroppe. Ja, det var faktisk ikke min studenterhue, nu skal jeg lyve. Det var før, der gik på HG. Der kommer nemlig for huer. Og jeg har aldrig brugt den. To badeforhæng her. De er faktisk fra Hay. Og jeg har faktisk lavet en kasse nede i mit kælderrum med ting, som jeg godt vil gemme, men ikke kan bruge i den her lejlighed. Og der skal de her nok ned. Så dem skal jeg, ja, kælder. Så ligger der bare en bademotte, eller bademotte. Der ligger en badekåbe her. Så jeg kunne godt smække min sommerjakke ned i.
Jeg prøver at skulle sælge den her. Jeg skal lige tømme alle mine lommer. Det betyder faktisk, at jeg tømt hele den her skuffe. Men den vil jeg gerne bruge til noget andet, er jeg ret sikker på. Fedt, mand! Herinde kan jeg så godt se en forskel, fordi det var altså helt mast op i enden her, og nu er der altså plads til sådan, at man kan gå det lidt igennem. Og prøv at se de her bunker her. Jeg synes faktisk, det er ret genialt. Ting, der skal sælges, ting, der skal til genbrug. Det undrer mig, at jeg kan finde så meget tøj. Altså sådan virkelig. Jeg har ikke engang noget til mine bukser endnu, men jeg har simpelthen lige været ude og sat noget vand over til at koge, fordi jeg tænkte, at jeg lige vil lave lidt frokost, som bare skulle være to kartoffelmad, så jeg skal lige have kogt nogle kartofler, fordi nu er ved at være lidt hungry. Så jeg tænker, at jeg lige kan få kigget alle bukserne igennem, fordi det er sådan det sidste, jeg mangler. Jeg føler faktisk, at jeg sådan havde fået godt styr på, at jeg ikke havde så mange ting tilbage, så det her, det er bare, det er lidt crazy. Så er der simpelthen frokost, som bare kommer til at bestå af to kartoffelmadder, og så er jeg simpelthen begyndt at se forræder. Jeg tænker, at jeg er nok en lille smule bagud, men det er jeg altid tit med ting. Jeg kan godt lide, når ting er færdige, og så starter jeg på dem, fordi så kan jeg bare sådan følge med, i stedet for at skal sidde og vente hver uge. Og det, jeg ved sgu ikke, nogen gange er den eneste, men det kan jeg sgu meget godt lide. Tæpper? Hvad? Ej, stop nu det der. Og fire på hver. Er de to andre?
Nå, jeg tænkte, at jeg kan ikke trække min egen spænding længere, så jeg tænker, at vi lige kan tage et lille try-on haul med de ting, jeg har fået hjem fra Naked. Jeg kan bare mærke, at jeg sådan virkelig har brug for at skifte ud i mange af mine ting, fordi jeg gemmer på så mange ting, jeg bare ikke går med. Og jeg har brug for at få nogle items, som er sådan lidt basics, men som jeg bare har lyst til sådan at gribe fat i, når jeg ligesom skal have outfit på. Så derfor er jeg mega excited for i dag. Fordi jeg synes ærligt talt, at Naked har så mange fede ting inde på deres hjemmeside. Og den er jo godt fyldt op, den her, så jeg glæder mig ekstremt meget, at vi kan trække op her. Fordi jeg har simpelthen været inde og vælge to jakker. Og det er også derfor, jeg har skulle skille mig af med nogle af mine jakker, fordi jeg har haft mange. Og mange, der bare ligger. Og jeg føler egentlig lidt, at jeg mangler sådan nogle, nu er det ved at være koldt, jakker. Giver det mening? Så jeg tænkte, at det var sådan en oplagt mulighed til sådan at få en form for efterårs vinterjakke. Jeg har valgt den her jakke, som jeg faktisk har valgt i en lidt sådan blålig farve, synes jeg. Jeg har taget den i en størrelse 36. Jeg glæder mig ret meget til at prøve den på. Vi kan jo lige så godt tage den anden jakke. Det er det måske lidt mere en frakke. Igen også derfor, at min Samsø må lade livet. Er det sådan lidt ternet frakke? Jeg føler også, at den er sådan lidt mere damet. Ikke et ord, jeg kan lide at bruge, men den har altså også et bindebånd her, hvilket gør, at man sådan kan det bag i her. Men du kan også binde det rundt, hvis det bliver lidt køligt. Jeg har aldrig ejet sådan en flot jakke, føler jeg. Sådan en voksenjakke. Jeg har jo lige siddet og ruttet op i mine bukser, og det går bare op for mig, hvor mange bukser jeg ejer, som jeg faktisk ikke kan passe. Altså, jeg gemmer bare for at gøre det, fordi jeg håber den dag, at jeg taber mig, og så kan passe dem. Og det gider jeg faktisk ikke rigtig op. Min energi og tid på mere. Jeg følte faktisk, det her var sådan en rigtig efterårsbuks. Jeg kan virkelig godt lide det her sådan brune, ternede print. De er sådan et business-agtigt. Jeg kan se, det er en influencer-kollektion med Georgina. Det er i hvert fald ikke udtalt rigtigt. Jeg har valgt det mine 38, så jeg håber virkelig, at jeg kan passe dem. Jeg har valgt den her hvide striktrøje, der går lidt op i halsen her. Og jeg synes bare, at hvide strik til sådan brune bukser eller sorte læderbukser er så fint. Og jeg ejer ikke nogen hvide strik. Jeg har brug for basics items i min garderobe. Og så har den sådan nogle lidt store, vil jeg kalde det ballonærmer, men så sidder stramt herude, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Jeg har faktisk også valgt en brun buksedragt, eller hvad man kalder det, jumpsuit, tror jeg faktisk, de kalder det. Jeg føler bare, at den her var lidt mere sådan hverdagsagtig, og jeg håber virkelig, at jeg kan passe den. Jeg er ret sikker på, at jeg har taget den i en størrelse 38, 36. Det håber jeg virkelig kan passe. Jeg synes, det var enormt fint. Og jeg tænkte, at den her kunne være perfekt i hverdagen til at se lidt finere ud med mine lyse støvler til. Den her troede jeg faktisk lidt, at jeg havde valgt med sidst, fordi den snakker til mig, fordi jeg elsker blå. Og så synes jeg, det er mega fint. Den er sådan lidt glimmeragtig. Og så går den altså ned på ryggen. Men jeg ved ikke, hvorfor at jeg føler, at jeg valgte den, men det gjorde jeg ikke. Så nu har jeg valgt den. Jeg synes, den er enormt fin, og jeg tænkte sådan, den er perfekt til mig. Den er fucking pæn. Altså, jeg elsker den. Så har vi faktisk sådan en lidt ganske normalt body, jeg vil lige sige suit, det hedder det ikke, bodystock, så har den lidt sådan det her hjerteform her, sådan med brystet. Og jeg tænkte bare, at den var ret genial, også fordi, at jeg har faktisk lige ryddet ud jo i nogle af mine bodystock, som bare er blevet ret gamle, og man kan godt se det sådan nede på lukningen. Og jeg følte bare, at den her sådan var perfekt, bare lige til at smide over med et par bukser til, og så man ret fint ud. Jeg elsker bodystocks, og jeg synes, at den var... Jeg elsker bodystocks, så jeg følte lidt, at den var perfekt til min basics garderobe. Den her har jeg glædet mig ret meget til, fordi det egentlig er sådan en sweaterkjole, vil jeg kalde det, i sort. Jeg har aldrig nogensinde ejet noget lignende, og det var nok også det, der sådan fik mig lidt til at vælge den, fordi jeg tænkte bare, fuck, hvor er det fint med sådan en her, en fed læderjakke ud over, og nogle fede støvler. Og det mærkes bare i sådan virkelig lækker, sådan man har lyst til at have det her på en søndag, og bare rende rundt og sådan... Nusse. Jeg glæder mig til at prøve den og se, om det sådan er mig. Som jeg nævnte tidligere, så har jeg et par Naked bukser, som jeg har købt genbrugt, og altså, jeg var så forelsket i dem. Og jeg ved ikke hvorfor, at når jeg vasker bukser, så går det bare rigtig tit galt. Så derfor har jeg altså valgt et par nye Naked hvide bukser, fordi at jeg føler bare, at jeg skal have sådan nogle cobalt bukser i min garderobe. Jeg har valgt mine 38, fordi så håbede jeg lidt, at de sad lidt løsere, så man kunne sætte et bælte på. Jeg tænkte nemlig, at 36 ville ikke gå i cobalt. Så jeg håber virkelig, at jeg kan passe dem her, fordi jeg var simpelthen så glad for de hvide bukser. Men de bliver så nødt til at få et andet liv nu. Ellers så skal jeg tabe mig, og det, ja, det kommer nok ikke til at ske. Jeg har simpelthen også valgt en helt sort hue, fordi jeg tænkte, det har jeg ikke. Og igen, vi går ind i en tid, hvor at det er ret rart. Jeg cykler også om morgenen, så jeg tænker, at en hue kommer jeg til at få så meget glæde af. Og jeg har faktisk bare valgt den sort, fordi jeg tænkte, at... Det ville passe til alt. Det er ikke fordi, det er tiden lige nu til at have solbriller på. Men de solbriller, jeg har på Naked, har jeg været simpelthen så glad for. Og måske
har jeg planer om at rejse i november måned, og jeg synes, de her så fucking fede ud. Jeg har lidt svært ved at se mig selv, men jeg føler, at de er ret fede. Derudover sælger Naked jo også andet end tøj. Jeg har nemlig også valgt et par øreringe, som ser sådan her ud. Det er faktisk bare en masse små sådan mini hoops i guld. Jeg synes, de er ret fine, fordi mange af de små hoops, jeg har, de er ret tykke i det. Hvilket gør, når man har mange siddende, så kan det godt se lidt overdrevet ud. Og jeg synes bare, at de her de så altså ekstremt fine ud. Og igen, de sælger jo også meget andet end bare tøj. Derfor har jeg altså også et par sko her, jeg har valgt. Og det er simpelthen fordi, at jeg ikke ejer et par, kalder man det loafers. Jeg glæder mig i hvert fald ret meget til at prøve dem her på, fordi jeg ejer faktisk kun sneakers og støvler. Og hvis man nu skal noget fint, så føler jeg altid, at sådan hæle kan jeg godt gå i. Nogle gange. Sneakers tager man ikke på til noget fint, så hvad tager man på? Og der tænker jeg bare, altså sådan nogle her vil jo være så fantastiske at have på. Og så er de den flotteste sådan læderlak. Jeg faktisk ikke troede, de var så pæne. Ej, hvor er de fine. Dem glæder mig så meget til at prøve på. Til sidst har jeg faktisk valgt et sæt undertøj, fordi jeg synes, den her BH var ret fin, som er sådan en, der er faktisk en strop i her, men det er sådan en lidt blonde. Jeg synes, den var ret fin. Men jeg er lidt, jeg har ikke rigtig gået med BH i ret mange år, så jeg er lidt i tvivl om, hvad størrelse jeg er. Så nu må vi se, om den kan passe mig. Og så har jeg faktisk bare valgt to par trusser til. Som sagt, Naked har jo også meget andet end tøj. De har også undertøj og sportstøj og sko og en masse accessories. Ser jeg overhovedet det rigtigt? Men jeg tænker lidt, at mit projekt nu skal simpelthen være at få samlet det, jeg tænker at have med til Røde Kors ned. Ned i nogle poser, og så lige få sat dem ud, sådan, så de står klar til i morgen. I princippet er det alt det, der lige er lagt her, og så det sengetøj, som er derovre. Nå, venner, der er simpelthen gået noget tid siden sidst. Og det er simpelthen fordi, at jeg har lige brugt det sidste times tid. Nok en anden times tid, faktisk. Måske 2 timer. På at få fjernet alt det tøj, jeg har ryddet op i. Hvilket betyder, at jeg har fyldt den her med ting. Så har jeg fyldt den her med tøj. Jeg har sat mærker på alt tøjet. Hvilket betyder de her små, som der sidder her. Og så skal man bare selv proppe sit mærke på, hvis man skal sælge det. Derudover har jeg lagt noget tøj her. Det er nogle ting, jeg lige skal have prøvet på. Derudover så har jeg så samlet de 3 poser her, som er det, jeg tænker, jeg skal have med til Røde Kors i morgen. Så jeg føler faktisk, at jeg har fået sådan rimelig godt ryddet op i det meste. Og ja, jeg føler faktisk, at det har været ret produktivt, det her. Og det føler jeg ret godt. Det kan min hjerne godt lide sådan noget. Det er ligesom et spil til at blive myrdet af forræderne. Der er på en eller anden måde en fordel for forræderne ved at sætte dig på dødslisten. Det er det første spiller, der er blevet sat på dødslisten. Yes. Det er faktisk måske det værste, der kunne ske. Så er vi ærligt talt nok lidt nået til den tid på dagen. Jeg har taget mig et lækkert langt varmt bad. Det er tirsdag dag, hvilket betyder, at jeg var nødt til at træne med min mor i går. Og jeg tog simpelthen med min mor hjem, efter vi havde trænet og spist aftensmad. Og så skulle vi lige ordne nogle ting til Krammergården. Så jeg kom ret sent hjem i går, så jeg kunne bare mærke, at jeg sådan havde brug for et bad i dag. Men det betyder altså også, at jeg har placeret mig i sengen med popcorn. Fordi det følte jeg lidt, jeg havde lyst til at fortjene mig selv med. Jeg elsker fucking popcorn, det er seriøst. Så jeg faktisk, at på Disney Plus er der kommet The Nightmare Before Christmas, og den overvejer jeg virkelig at se, fordi jeg føler ærligt talt, det er en ægte oktoberstemningsfilm. Jeg har også overvejet lang tid nu, om jeg lige skal se Coraline igen, fordi det er absolut en af mine yndlingsfilm, men samtidig er den også bare ægte oktober. Så jeg tænker lige bare, at jeg lige kommer til at placere mig i min seng, slappe lidt af. Jeg er også virkelig træt i min krop nu efter træning i går, kan jeg mærke. Så jeg tænker lige at ligge og slappe en lille smule af. Vi slutter selvfølgelig, hvor vi starter i min seng, fordi jeg har simpelthen tænkt mig at sige godnat for nu. Jeg synes det har været en rimelig god og produktiv dag, så jeg håber, at I synes, det har været spændende at følge med. Det er i hvert fald noget tid siden, at jeg har lavet sådan en rydder op i mine ting-videoer. Husk, at min kode til Naked, den virker altså fra i dag og til og med en uge frem, hvis du nu sidder derude og mangler nogle lækre styles. Hvis du så kigger på mig lige nu, så går du ind og lægger den her emoji. Jeg håber i hvert fald allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej!